Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis jeg glæder min video, kan lide dem, så like og subscribe. Hej og velkommen her til Deadpool's Challenges i uge 9. I dag har vi mulighed for at få det hvide X-Force skin til Deadpool. Det ser meget lækkert ud, og man kan bruge det både med og uden maske. Og lad os gå ind og prøve en gang at kigge på, hvad for nogle challenges, der er kommet. Lad os se her. Den første challenge er find Deadpool shorts. Og jeg tænker faktisk lidt, at fordi det er Midas challenges i dag, at så må de næsten være inde hos Midas. Lad os lige prøve at gå ind og tjekke en gang. Ja, ganske rigtigt. Der ligger de der på stolen. Sådan. Find Deadpool shorts. Lad os gå tilbage en gang og kigge, hvad den anden challenge er. Hils på Deadpools bukser. Og jeg har hørt lidt, at det foregår over i Sweaty Sands. Så lad os lige smutte over en tur. Bukserne, de hænger lige heroppe på den højeste bygning. Sådan, ned. Og salut, som er hils. Sådan. Og lad os så lige se en gang, hvad vi har fået. Sådan. Rigtig god fornøjelse.